Når det handler om flytning, så tilbyder Akutflyt mere end blot transport. Professionel pakning og udpakning, så dine ejendele er i sikre hænder. Specialtransport af tunge og uhåndterlige genstande. Montering og demontering af møbler. Vi gør det for dig. Flytterengøring, så dit gamle hjem er klar til det næste. Vi tilbyder 3 garantier. Vi tilbyder prisgaranti, hvor vi matcher enhver lavere pris på identisk service fra konkurrerende firmaer. Det er vores løfte om at give dig den bedste værdi for dine penge. Vores kvalitetsgaranti er fundamentet for vores service. Alle vores flyttemænd har gennemgået en streng test og certificering, inden de bliver ansat. Det sikrer, at du får professionel og pålidelig hjælp til din flytning. Vi har selvfølgelig en god forsikring, hvor de personlige ejendele bliver der taget rigtig godt hånd om, med vores dækning helt op på 10 millioner kroner. Akutflyt. Din alt-i-en flytteløsning. Erhvervsflytninger uden forstyrrelser i din arbejdsdag. Kontakt os i dag og oplev en flytning uden problemer med alle de ekstra ydelser, som du har brug for.